I dag, der har jeg taget drengene med til den mest random by, jeg kunne finde på Google Maps. Her, der skal vi møde en lidt speciel forening. En forening, hvor I måske kommer til at blive lidt bange. En forening, hvor I kommer til at måske mærke, det prikker lidt nogle steder. Hvad har du nu fundet I kommer til at blive lidt nysgerrige. Prøv at følge med. Here we go, man. Har du taget os over til en eller anden landsby, der ligesom lever som i gamle dage? København står med J. Der står Københavns, mand. Synes det er som om det er en by, der er tilbage i tiden eller et eller andet, G. Det ligner noget fra Olsenbanden tilbage i tiden. Jeg var ikke engang født dengang. Det første, I skal gøre, når I kommer ind, ikke? Kig til venstre. Hvad er der til venstre? Jeg fik et hjertestop. Wow. Men vidste I godt før i tiden, ikke? Når folk skulle ringe, så ringede man til en central, og så står hende der kvinde, og så siger hun for eksempel, jeg skal ringe til min chef, der hedder Mustafa. Okay, Mustafa, linje 76. Tak. Hvad, er det en telefon, det her? Det må det være. Der er sådan den der, ligesom den der, I kan tage San Andreas, hvis jeg spillede det, ikke? Shit. Here we go again. Det er ikke sådan noget, I godt kan lide? Sådan noget gammeldags. Prøv lige at se den her gade her. Han tager pis. Det er også efterladt lidt drikke til JG, hvis de skal have drikke. Hvis jeg også skal se JG skal drikke. I er bare jaloux, fordi der er nogen, der tænker på mig. Hvor er sirup? Hvis det er det strå, så må det være en sirup. Jeg tror, vi er de eneste tre her, der har lidt melanin i huden. Alt det her, det er dansk historie, det her. Har du taget os med på et integrationskursus, eller det der? Undskyld, må jeg lige sige noget til dig? Ja. Da jeg var i din alder, Ja. så gik man ikke med hat, når man gik ind i et hus. Jeg skal tage den af nu. Det skal du. Ja, og så Så siger du, goddag, fru Mathisen. goddag, fru Mathisen. Hvordan går det, Ali? Det går rigtig godt. Så jeg må gerne sige du til dig, men du siger de til mig. Okay, og det er bare sådan, man gør. Det var bare sådan, det var. Og det var, hvor lang tid siden er det? 50 år siden. Så er vi respektløse i dag, for at sige det mildt. Nu siger du det selv. Ja. Hvad er det her område? Hvad er det, det repræsenterer, og hvor kommer det fra? Det liv, som man havde i 30'erne og 40'erne, den måde, vi lever på, den måde, vi er her på, det er som i 40'erne. Tak for en meget fin snak, tak. fru Velbekomme. Fru Mathisen. Velbekomme, Tak og kan for de unge mennesker have en god dag? Jo, tak. Og I lige måde. Tak. Hvad sagde så er der bare hestevogn og hele muligt. Halløj så her. Må vi komme herind? Okay. Og det er nu, sagde han. Jeg har ikke billet, chef. Først du tager os herover og kigger på nogle gammeldags butikker, og meget hyggeligt. Nu er vi på hestevogn, bror. Hvad skal vi, G? Overraskelsen er der ikke engang endnu. Har det intet med det her, vi lige har oplevet at gøre? Intet at gøre med det. Hvis du får mig til at skovle lort, Bror, vi er på en hest lige nu, bror. Det kan kun gå den vej, G. Tak for det. Tak for det, chef. Vi siger mange tak. Tak for turen. Hvad er det her? Det er jo et træhus. Tænker, vi venter til vores gæst kommer, og så forklarer han jer alt omkring, hvorfor vi er her. Noget, jeg slet ikke gider, det er noget med dyr, eller? Prøv at kigge, hvor vi er. Du siger, du ikke gider med dyr. Bare accepter Okay, det. fint. Så længe det er dyr, okay. Insekter, umuligt. Det orker jeg slet ikke. Der er min gode ven her. Velkommen til. Hej, Jonas. Halløj så. Hej Thomas. Thomas, jeg har min dreng med. Skal vi se, hvad jeg har? Vi har jo... Vel lige med rundt. Det er det. Vi har sat jer op på en udfordring, også mig selv selvfølgelig. I er ude og besøge en biavlerforening, og I skal simpelthen have fingrene ned til en masse bidamer og lære lidt om, hvordan man passer på bier. Det mindste er damer, men jeg har Der er 40.000 damer, der står til rådighed her. Ved du hvad, så er det måske ikke dårligt alligevel. Vi får dragt på, ikke? Jo, Ligesom vi du har. får dragt. Okay, der er ikke nogen af jer, der har allergi eller noget, vel? Det ved jeg ikke, det finder vi ud af jo. Jeg finder så ud af, at vi skal være biavler i dag, hvilket i sig selv er meget fint. Jeg kan godt lide honning. Insekter bryder mig så meget mindre om, så ja, jeg er sgu meget sus. Grunden til, at vi skal være biavler i dag, det er fordi, at jeg fik et opkald til Thomas. Han sagde, bror mand, vi er nødt til at fortælle folk om bierne. Så fint, jeg har dig. Men hvad hedder den her forening så? Den hedder Nyvang? Ja, vi hedder Holbæk og Omegns Biavlerforening. Og så har vi bier her, 20 bistader. Vi er 110 medlemmer. Det er jo et ret pænt hus, I har fået. Vi er ret heldige, fordi det er faktisk en gave, vi har fået af Realdania. Vi søgte og sagde, at vi vil gerne bestøve kongeriget Danmark. Ja. Og så sagde de, I skal da have lov at få nogle bedre forhold til jeres forening. Men Thomas, hvad er det handler om det her? Jamen, det handler jo faktisk om mad. Altså selvom man bor i storbyen, så skal I have noget at spise, ikke? Fundamentet for vores samfund. Altså uden bier. Bier er jo bare, de er lettere end en papirklips, men de er faktisk super vigtige. Ja. De går fra blomst til blomst, og så producerer de mad, som vi kan spise. Men når du siger mad, hvad mener du helt specifikt? Fordi det er jo ikke bier, der laver en burger, for eksempel. Og faktisk sjovt, du siger burger. Det er sygt sagt, det Ja, de laver faktisk også mad til koen. Det der alfa-alfa-hø, det som køerne spiser. Har du set filmen B-Movie?
Ja, den er god. Er det en sådan meget korrekt repræsentation af, hvad der sker, hvis bier ikke tager pollen fra blomsterne? Ja, groft set. Så bliver jorden meget grå og kedelig uden. Vi kan ikke bruge B-movie. En bi, der laver en rigtig bi-kvinde, bror. Nej, B-movie er helt Bien har mere ris end dig. Men Thomas, hvad giver det dig at have det her fællesskab sammen med de andre? Ja, altså jeg ved jo, et af tingene for Realdania, det var at bekæmpe ensomhed. Og altså jeg har simpelthen fået nogle rigtig gode venner herude, hvor vi er sammen om at passe på natur og bier. Men hvad bro, siger man det? Ja, det nu er jeg jo lidt ældre. Men skal vi gå over og møde bierne? Shabab, skal vi over og møde bierne? Ja, Jeg har taget nogle dragter med til jer. Ja. Thomas, Ja, du kan persisk. ja. Vi skal høre noget persisk. Okay. خیلی خوشم آمدید به انجمن ما. خیلی خوشحالیم که آمدید. Okay, mand. Jeg fik at vide, at bierne de er faktisk klogere, end man tror. Så hvorfor tror I, jeg har lavet det her? Så de ikke kravler op og stikker en mand i togen, bro. Hvem bestemmer, at det er dronningen? Jamen, der er, hvis vi siger, at der er én dronning, der kan kun være én dronning. Nogle gange er der faktisk 2. Og så er der cirka 45.000 bikvinder. Så er det ikke bikvinderne, der parer sig med dronningen? Nej. Fordi der findes også 500 drenge. Hvad? Siger du til mig, der er 500 drenge, der skal dele med 45.000 kvinder? Nej, men de er svære. De 45.000 møder aldrig manden i deres liv. Det er synd for dem, mand. Ja, jamen det er kun dronningen, der er frugtbar. Hej med jer. Velkommen i Bigården. Hej, Ali. jeg hedder Halløjsa. Maria, og jeg er en af de 4 undervisere, vi har her i Biavlerforeningen. Det her det er flyvespalten, og der kan I se, hvordan de flyver ind og ud. Hvad er det, de der forskellige huse er? Det er en bifamilie, og hernede bor der en familie med en dronning. Undskyld. Kan bier sådan lugte frygt? Hvad laver du derovre? Kom det herover. kan de faktisk Men godt. det- Hvis man er bange, så udskiller man en anden lugt i sin sved, og det kan de godt opfange. Så vil de gerne jage en væk. Så man skal... Jeg er ikke bange, mand. Nu kommer jeg på besøg ved at give dem lidt røg. Jeg synes det at sige, når I tager honning fra bierne, bliver de ikke sure? De bliver sure. Det Fordi der sagde mig ikke nogen, der skal komme og åbne mit køleskab. er så fredeligt, ja. Okay. Hvordan har de bygget det der? Bierne, de kan svede voks. De kan lave bivoks. Så når vi sætter sådan en tavle herned til dem, så bygger de det her ud, så der bliver lavet celler. Og der kan de putte honning ind. Og Hvordan ved de det? Det er noget, de gør helt af sig selv. Intelligent, mand. Ja, prøv at se Ja, dem se, der. det der, det er sjovt. byggebier. Det er dem, der bygger. De har ikke en lineal, så de bruger kroppen som lineal. Wow, Den mand. her, det er en tavle, hvor de bygger vildbyg. Der har bare været ingenting. De er heldige, dronningen går lige der. Nej, se. What? Blå. Ja. Hvor er den henne? Det er den blå der. Jeg kan godt se, de bliver noget irriteret nu, mand. Ja. Oh my god. Det er ligesom, når du har gæster, du vil gerne have, de skrider på et tidspunkt. Du kan ikke lide min overraskelse. Jeg synes, det er en god Det er overraskelse. spændende, ja, men... Han hørte du ikke også, at han sagde, at vi skal smage senere, bro? Ja, at spise, det ved jeg er der. Nå, den her honningtavle, den ser vildt ud. helt fuld af honning. Jeg børster bierne af. Og det blev ikke sur over. Jo, de flyver lidt op, ikke? Jo, okay. De Men- siger, "Hey, hvad sker der her? Hvad sker der her? Jeg blev så bange, ikke? At jeg kom til at sluge mit eget spyt, men jeg slugte det galt, så jeg begyndte at hoste. Og hold den her og mærke, hvor tung den i virkeligheden er. Okay, det der honning, det er denst. Okay, damn. Reelt så er honningbien uddød. Altså ligesom tigeren i Zoo, ikke? Kan man sammenligne lidt med. Den lever kun, fordi vi passer på dem. Hvad betyder det også? Det betyder, at hvis der kommer en bi ind af dit vindue, så lad den flyve ud og ikke slå den ihjel. Alright, så vi får belæring i, hvordan man håndterer bier og at... Wow! Den er død, den der. Jamen, jeg tænkte, de kunne se dens øjne. Den er stukket ned med en handske, og så er den død. Altså, i B-movie, der tager han bare en sådan plastikstabber og lægger i stedet for, så han kan leve videre. Hvor hvad er det, I snakker om, bro? Det er en bi, der var på et menneske. Nu skal vi videre til en konkurrence. Fordi jeg ved, I kan lide konkurrence. Hvis der er noget, vi kan lide, så vi er meget konkurrenceprægede mennesker. Ja, vi skal finde nogle honningtavler, og så skal I simpelthen håndpresse det her og lave et honningglas, som I kan tage med hjem til hovedstaden. Lad os gøre det. Ja, lad os gøre det. Er du klar? Nej, ja, måske ja. Sæt i gang. Løft brænderne. Det bliver bare den her. Jeg gider ikke at tage... Den ser god ud. Jo, det kan jeg ikke. Wow. Kom nu. Kom bare børst, G. Bro, det kan mærke din frygt, G. Hvis du gør det der igen, du får en albu i nakken og er pisselig glad. Så kan du sætte den over i kassen bag ved dig. Det kan ret meget hjælpe. Altså... Så kører tiden, bror, mand. Det handler om koncentration, det her. Det er ingeniørarbejde, vi dealer med lige nu. Og jeg er faktisk ved at uddanne Du mig lagde som lige den ingeniør. der oven på en bi, by the way. Den er flot. Oj! Ja. Aggressivitet. Der kommer noget honning ud der. Kan du bare lade den hænge? Sådan der. Ja, tak. Det er bare mig, der kommer og banker på her.
Så kom nu, man. Jeg er fra Afrika. Jeg kommer fra junglen. Det her, det er ingenting, bro. Der er en, der sidder først der. Hvad laver ham her? Stop tid! Jeg føler, jeg er en del af det her fællesskab. Hvis I nogensinde har en sidde i sofa, drik faxeforening, så Så er det tid til part 2 af vores konkurrence. Vi har fået hentet vores skiver, og nu skal vi høste honningen. Den her honningtavle, den skal vi have skåret ud, og der er tråde nede i honningtavlen. Så vi tager med en kniv og starter med at skære ud, og jeg tager altså kun noget af den. I skal tage hele tavlen. Det glider bare igennem. Det skal så mase ned i min spand. Derfor har vi fedtede fingre, så den gør sådan her med. Okay, det er... Ja. Det er fordi, jeg skal ødelægge voksen. Så skal jeg have sidet det, fordi alle de her voksstykker, det gider vi ikke have med ned i vores honningglas. Og det her det er egentlig bare en meget, meget simpel måde at presse honningen på. Det her, det er det, man kalder tavlehonning. Hvis man tager sådan et stykke her, så kan man bare tage. Hjernedødt, mand. Wow, jeg tror, jeg bliver afhængig af det der, hvis jeg spiser mere. nu skal vi til at håndpresse honning, og jeg vil bare sige, jeg er nok den, der er bedst, når det gælder mad, så den her challenge, jeg har den. Det bliver mig, der vinder. JG, er du klar? Ja. På 3, 2, 1, start. Ja, tak. Og så er det bare ned og skære her. Det er ingeniørarbejde, der er blevet lavet her før os, og derfor skal det også behandles som ingeniører vil gøre, ikke? De der ingeniører er meget klogere end du er, så jeg tror ikke, du rigtig kan følge med deres konstruktioner og lignende. Ja. Sådan der, wow. Slice. Det er ligesom en chokoladebar. Ja. Bror, jeg henter honning til dig bagefter. Bare lige vent på mig derovre. Sådan der. Kom nu. Shit. Det er dejligt varmt. Nu skal du bruge kniven igennem med dine klistrede hænder, men. Det har jeg ikke engang tænkt over. Mas din honning. Skynd dig nu, så jeg kan få honning hjem. Ja, bror, du spiller, bror. Kig, det her, det er afrikanermoden. Mamma, så hun er med jer nu. Wait here. Nej, du skal ikke bande. Nej, jeg snakker til min mor. Godt sige, at hun har noget honning. I skal ikke oversætte i kommentarerne nu. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg laver lige nu. Fuld hjemmelavet taktik der. Okay, der er teknik over det der. Der er teknik over det der. Der kommer noget nu. Man kan godt se, at du har lavet mad før. Jeg satser på, at det her det er nok til at fylde krukken op. Shit, min lænd. Peter Plys, han har været rigtig glad lige nu. Peter Plys, jeg tror bare, han har spist tavlen for at være ærlig. Nej, Peter Plys, han har været lidt skuffet i dit tilfælde. Lige med dig. Jeg har ikke ved at ødelægge noget. Er du ikke? Nej, jeg er ved at høste honning. Og mine bukser, de går. Det er helt sikkert. Ja, de er væk. Husk, hvad du kan become. Be aware of your surroundings. Ja, nu synes jeg lige tæt på Hvis en du gang. ikke klarer det her godt nok, så ender du på B-stand. Before. Altså, bordet spiser rigtig godt lige nu. Det ligner Peter Plys krukke, det der. Og der er en flue i din. Tag den lige ud, den der flue. Nej, lad den være, det er proteiner, bror. Den prøver bare at have hjælp. Du får bord til ligne Bonnie Blue, man. Bare klatter over det hele. Bonnie Bee. Så har du tjent 50 kroner. Og alt det her for en 50'er, hold kæft, mand. Bror, du misser, bror. Du misser. Det er, hvad jeg kunne hamle op med inden. Hvad giver vi den her? Ja, vi kan godt sige halv glas. Det kan En vi. halv glas. Jeg vil sige 40%. Jeg er ikke så tilfreds. Så ja, det er 40%. I tager det meget med hjem. Jeg kan snart klæde ned i det nu, hvor jeg spiller så smart. Wow, kan I lige se konsistensen hedder det. Ja, der er masser. Den bliver fyldt op. Sådan. Kan I se det her, mand? Smuk. Klar til salg. Jeg kunne ikke forstå. Wow. Ja, bare fyld op, bror. Bare fyld op. Sådan der, du. Wow, det ser lækkert ud, det der. Ja, tak. Den ser god ud, mand. Så har du en helt fyldt krukke med honning og flue. Så. Tid! Yes, så er det tid til at kåre vinderen for konkurrencen. Drenge, hvem tror I der vinder? Jeg tror, det er dig. Tror du det er mig? Ja. Jeg tror det er dig. Jeg tror du clutcher den til sidst. Jeg tror i hvert fald ikke det er JG. Skal jeg løfte sløret for vinderen? Hvis vi skal tage vinderen på tid, så er det faktisk BK, der var hurtigst. Okay. Og så var det JG, der var anden hurtigst, og AK langsomste. Hvad er det? Ja, det var det Det var faktisk. den sidste runde. Men JG, du har jo ikke fyldt dit glas helt. Ja. Og det handlede om at fylde et honningglas helt. Så derfor så bliver vinderen BK, for du var hurtigst. Bliver AK, fordi du har også fyldt dit glas helt. Og det var det gik ud på. Så vi har en vinder. Ja, tak. Tillykke med det. Mange tak. Du har honning plus flue, jeg har bare honning. Og så har han honning plus luft. Og luft. Men så Lad nu være med at overdrive. Det er honning og luft i samarbejde. Men så Det spørgsmålet, er ligesom at købe en chipspose. men spørgsmålet er den halv fyldt eller halv tom?
Du må skrive ned i kommentarfeltet. Jeg synes, dagen i dag har været fantastisk sammen med Marie og Thomas. Vi har oplevet en masse. Jeg har fået en helt ny forståelse for naturen og også et indblik i fællesskaber. Vi lever i en tid, hvor ensomhed er ret stort, og derfor tror jeg, at sådan et fællesskab det er vigtigt for samfundet. Jeg får helt lyst til at komme tilbage. Jeg skal ikke lyve. Også fordi, at hvis man kan få noget honning, så skal jeg da ikke klage. Er det ikke sådan noget der? Det er vigtigt, at drengene kommer og besøger os, fordi jeg ved, at det vil kunne give også noget opmærksomhed i nogle grupper af mennesker, som vi ikke normalt når ud til. Fordi bierne har brug for nogle unge mennesker til at passe på dem, når vi en dag ikke er her mere. Så dreng, hvad synes jeg om min overraskelse? Altså i starten var jeg meget skeptisk, bror man, ikke? Men prøv at kigge, hvad vi går hjem med. Jeg kan ikke klage, bror. I hvert fald Thomas, han er en rigtig, rigtig god mand. Ja. Så hvis de andre i biavlerforeningen er samme type menneske, så kan jeg kun forestille mig, at folk har det godt. Marie, hun var også meget flink, så... Ja, Marie var også mega flink. Folkens, vi er done for i dag. Husk, like, subscribe, skriv i kommentarfeltet. Kunne du godt tænke dig at deltage i sådan et fællesskab? Så vil jeg bare sige, bedøvende har bøbbe. Husk at hype videoen, ikke?